Som I alle ved, fyldte vores protektor, Hendes Majestæt Dronningen, 70 år den 16. april i år. Scleroseforeningen gav i den anledning en helt unik gave til dronningen i form af en model af pantomimeteateret, som Mette og jeg fik mulighed for personligt at overrække 2 dage før selve fødselsdagen på Amalienborg. Det var en gave, som helt tydeligt begejstrede dronningen, da hun nu igennem flere år har lavet scenografi og kostymer til det rigtige pantomimeteater i Tivoli. Vi fik rigtig god presse på gaven og fin medieomtale, og så sent som i søndags var et af billederne fra overrækkelsen i Berlingske Tidende i forbindelse med den nye bog om livet bag de tykke mure på Amalienborg. Billedet af det forgangne år i Scleroseforeningen er endnu mangfoldigt og omfattende. Fyldt med spændende aktiviteter, store udfordringer, mange glæder og enkelte skuffelser. Men først og fremmest er det billedet af en forening med engagerede frivillige, som gennem en stor indsats er med til at hjælpe mennesker med sklerose. En særlig tak til dig, Ulla, for et godt og inspirerende samarbejde i formandskabet, men allermest for den store indsats, du yder i forbindelse med dit valg til forretningsudvalget i DH. Der bliver trukket store væsker på dig, og du gør et uvurderligt arbejde. Dig kan vi ikke undvære i vores forening. En stor tak også til alle jer her i salen for et rigtig godt samarbejde og for en fantastisk indsats. Tak til hovedbestyrelsen, hvor flere repræsenterer foreningen i diverse bestyrelser, styregrupper og arbejdsgrupper. På den måde bliver vi hørt og deltager aktivt i blandt andet danske patienter. Vi kan heldigvis konstatere, at vi har et fremragende samarbejde i vores forening, såvel når det gælder frivillige som ansatte. Det store engagement hos os alle og det positive samarbejde er uvurderligt for vores forening og er med til at gøre vores forening til det, den er, Danmarks bedste patientforening. Som jeg nævnte i indledningen af min formandsberetning, så håber jeg, at vi i dag kan vedtage en udtalelse, som herefter sendes til samtlige medlemmer af Folketinget. Og det lyder som følger. Scleroseforeningen skal hermed anmode Folketingets medlemmer om at vurdere og tage stilling til den praksis, som i disse måneder udvikler sig i de danske kommuner. I Scleroseforeningen konstaterer vi gang på gang i vores rådgivningsarbejde, at kommunerne ikke overholder de love og bestemmelser, som Folketinget har vedtaget, og som skal sikre vores hårdest ramte medborgere en fair og rimelig behandling. Ud fra rene økonomiske overvejelser gennemføres meget drastiske nedskæringer i hjælpen til mennesker med handicap, ligesom der indføres brugerbetaling på hjælpemidler. Brugerbetaling, som vores medlemmer ofte ikke er i stand til selv at betale, og som derfor hindrer selv de mest almindelige udfoldelsesmuligheder og aktiviteter. Vi ser eksempler på, at yngre handicappede, som ikke selv kan noget uden andres hjælp, har fået frataget hjælpere, og som nu i stedet må ligge passivt alene i sengen og kun få 3 korte daglige besøg, hvor mad og drikke bliver sat frem. Det er en umenneskelig tilværelse. Foreningen står til rådighed med dokumentation for den nævnte udvikling, blandt andet gennem en lang række konkrete sager. Samtidig hører vi flere og flere udtalelser fra ledende lokalpolitikere og embedsmænd, der antyder, at hjælpen til mennesker med handicap er et grundlæggende økonomisk problem for vores samfund. Vi er stærkt berørte af at skulle opleve en sådan udvikling i Danmark i samme år, som FN's handicapkonvention er blevet ratificeret i vores land. Rettigheder, hvoraf mange tidligere har været en naturlig del af dansk handicappolitik, men åbenbart ikke længere. Vi appellerer til jer som medlemmer af Folketinget om, at I alle tager et medansvar for at få lige muligheder og retten til et alderssvarende liv for mennesker med handicap til at virke igen og sikre, at dette også sker i kommunernes behandling af enkeltsager. Det er beskæmmende, at det i dagens Danmark er nødvendigt at gøre opmærksom på, at mennesker med handicap er et født mindretal, som ikke kan stemme sig til deres rettigheder, og derfor altid vil være afhængig af den øvrige befolknings beskyttelse og forståelse for deres særlige behov. Vi beder derfor om at være med til at sikre, at mennesker med handicap ikke i skrift eller tale gøres ansvarlige for den aktuelle økonomiske krise i landet, samt sikre, at kommunerne igen påbegynder at overholde gældende